Ja, men tak for indbydelsen til at komme her og lige holde et lille indlæg om flokmentalitet. Det er jo sådan en ting, som jeg har været meget konfronteret med i livet. Så jeg vil ikke sige, at jeg er ekspert, men jeg kender rimelig meget til det. Og jeg var ordentligt glad og, kan man sige, følte mig utrolig afklaret, da jeg begyndte at læse Martinus' analyser omkring det her begreb. Det er jo sådan, at vi jo kender fra Martinus' analyser de her forskellige bevidsthedsniveauer. Og vi har jo, som vi kender det mange af os, jorden inde i den midterste af de her cirkler. Vi har forskellige planeter, og den med dobbeltcirkel er vores planet Jorden. Og som man kan se af de skraverede felter, så er der tre bevidsthedsniveauer, som vi er omgivet af. Den nederste er naturreligionerne. Den største, det er de tre hovedreligioner. Og så kan man så spekulere lidt på, om man skal sætte materialisterne ind i de her hovedreligioner. Det føler jeg mig lidt fristet til. Men vi ser den øverste, mest lyse afdeling, det er så der, hvor Martinus lemmer plads til det, hvad han kalder den nye verdensimpuls. Den nedenunder, som fylder mest, er den gamle verdensimpuls, så Martinus anfører, at vi er på vej en udvikling mod noget lysere. Så det er jo det, som hele Martinus' forfatterskab handler om. Det er, hvordan vi forholder os til en guddom, som er, som Ingmar sagde, den er fornuftsbaseret, et fornuftsbaseret forhold til et forsyn, en guddom, i forhold til en trosorienteret, for et trosorienteret forhold til forsynet. Og vi kender, som her også der sådan kender meget til de her analyser, så kan vi sige, at vi har stadigvæk jordkloden her, i det orange felt, og så har vi nogle bevidsthedsniveauer i de grønne og gule felter. Vi kan se, at der er også her en deling af to stjerner. Det er den nye verdensimpuls øverst og den gamle verdensimpuls nederst. Vi kan se her, at der i begge de to afbildninger, i den øverste og nederste afbildning, er en her er der balance mellem de grønne og de gule, her er der en overvægt af de gule, her har vi en overvægt af de grønne. Det vil sige, at når vi ser på farverne, så har de jo betydning på den måde, at den grønne står for intelligens, og den gule for følelse, og vi kan se, at der hvor der er en ligevægt, har vi personer, som er i en god hvile med sig selv, det er harmoniske mennesker, og der er en vis ubalance i de andre, og dem finder vi begge. I begge, kan man sige, kategorier, både i den gamle og den nye verdensimpuls. Jeg tror nok, at vi kan finde os, de fleste af os, kan vi finde i den øverste del her, hvor vi er på vej, enten at vi har en overvægt i det grønne, eller den næste, hvor vi har en overvægt af det gule. Og der vil jeg antage, at de fleste af os er på vej fra de to, en af de to, over i den sidste. Så det vil sige, at vi har den gamle verdensimpuls, hvor vi har de troende, som tror, at de ligger inde med livsmysteriets løsning, og at de derfor mener, at de er berettiget til at være moralbestemmende over for deres medmennesker. Ateisten tror, at de er de troende, at de troende ligger under for overtro, og de mener så derfor materialisterne, at de selv er de sande autoriteter, og derfor har ret til at bestemme jordens morallov. Så kan vi se, de her grupper, som ligger i konflikt med hinanden, og det er jo det, som spejler sig ud i mange samfundsspørgsmål, så kan vi se, at noget af det, som skiller mennesker ad i verden, er jo udover nationalitet, så er det jo ofte religion, eller det kan være sprog. Og der kan vi se, at de faktorer her, det giver jo en disharmoni. Og vi kan se, hvordan
kan man sige, specielt jo nede i Israel, er der jo en meget, meget stærk konflikt omkring religioner, og der er meget stærk konflikt i forhold til, hvem der egentlig tror på hvad. Så man kan sige, selvom man forholder sig til tro i verden, så kan man spørge sig selv, om det har betydning. Det kan man jo nok se i konflikten i Israel i øjeblikket, at tro har, uanset om man forholder sig til det, eller hvordan man forholder sig til det, så har det meget stor betydning for vores samfundsudvikling. Så kan man sige, at den tredje kategori, som er i det øverste felt i den røde ring, den tredje kategori er hverken troende, eller de er heller ikke ateisterne, men de er alt for stående. Det vil sige, at vi har her en gruppe, som har et mere tolerant og et mere bredt syn på udviklingen, og et mere tolerant syn på deres omgivelser, eller deres omgivelser. Så frigørelse af flokmentalitet. Der har jeg kigget lidt på en af Martinus' artikler, og der kan vi mænd i hvert fald af min årgang, der kunne vi lægge den militærtjeneste, jeg aftjente min værnepligt til civilforsvaret. Nu er der jo sådan mere, kan man sige, man kan se på den lige udvikling, der er mellem kønnen i samfundet, at nu har kvinderne også adgang til at komme i militæret, og de er ovenikøbet så nu med den seneste lovgivning blevet helt ligestillet med mænd. Det vil sige, at de før den her lovændring, der kunne de godt forlade militæret, hvis de lige synes, at det ikke var det rigtige for dem, men nu er de vist, som de har forstået det, så er de ligestillet. Så er det jo en måde at forlade flokmentaliteten og forlade politisk tænkning. Man kan gå over til plantebaseret kost, som Martinus jo meget anbefaler. Vi kan forlade dogmer og den offentlige mening, og det kan da være en ordentlig svær proces, vil jeg sige. Jeg synes, at jeg har mødt det skisma mange gange. Man kan møde nu en anden måde at leve på som et frigjort og selvstændigt individ, som ikke skal forholde sig til masser af gamle konventioner og masser af måder at agere på i, hvordan de plejer at gøre. Og vi kan tage åndsvidenskaben eller, kan man sige, de tilstødende ting, der også kommer med i en åndsvidenskabelig tænkning. Det kan være vegetarisme, og man kan arbejde med, det kan være esperanto. Så jeg synes, at det, som jeg har mødt i mit liv med flokmentaliteten, synes jeg, kan ikke genkende til nogle af de her punkter i hvert fald. Jeg valgte jo som sagt at gå ind i civilforsvaret og nægte militærtjeneste, hvilket var et stort problem i forhold til min familie. På min mors side havde der været 3-4 generationer tilbage, hvor de havde, mændene havde arbejdet i militæret og har gjort militær karriere, så det synes hun slet ikke var morsomt, og min far synes også, at det var da et helt misfoster. Jeg havde jo sådan en eller anden mening om, at jeg var lidt mærkelig på nogle punkter, men så var det ligesom om, at nu var det ligesom en blåstempling af, at jeg var lidt sær. Så det var ikke nemt. Og jeg vil så sige, da jeg så blev vegetar i forhold til min familie, så havde de ligesom forskellige indstillinger til, at der var noget lidt galt, men nu var det i hvert fald det helt tydelige tegn på, at det var helt forfærdeligt, og jeg blev der vegetar, da jeg var i begyndelsen af 30'erne, så det var mange år siden, og jeg kendte ikke på den anden tidspunkt andre. Jeg kendte ikke andre, der var vegetar, altså så det var der sådan, kan man sige, et stort spring. Men jeg har meldt mig ind her på mine gamle dage i sådan en forening, hvor vi dyrker motion i fællesskab, sådan noget pensionist, og det synes jeg er vældig hyggeligt og sådan noget. Men jeg kan mærke, at der er sådan en form for skillelinje i det, fordi at da de hørte, at jeg var vegetar, det puttede jeg med et pænt stykke tid, indtil jeg lod bomben springe, og så var der et eller andet der, altså,
Det varede lidt, inden der faldt ro over det. Så vil jeg så sige, at så var der en kvinde, der var så modig, at hun 3-4-5 uger senere, så reddede hun mig ved åbent at erklære sin interesse på vegetarisme. Og det var jeg utrolig glad for, fordi jeg var ligesom sådan skudt et stykke ud til siden, og det, at der var en, der åbenlyst støttede det, det havde stor betydning for mig, fordi at så blev jeg ligesom sådan trukket lidt i land igen, og der var også andre, og så lidt senere er der så kommet en kvinde, yderligere kvinde, som kom til sådan en fælles dag, hvor vi havde spisning med vegetariske frikadeller, og så er det ligesom om, at det der spændingsfelt er opløst, så ja. Så jeg har både i forhold til min familie og i forhold til, hvor jeg ellers har været i livet, der synes jeg, at jeg har måttet arbejde meget med det her med både at forstå flokmentalitetens psykologi, men også at forstå og agere i, hvordan jeg selv skulle placere mig selv. For jeg synes ikke, at det var nemt. Jeg oplevede en arbejdsplads for en hel del år siden, hvor jeg kunne se, at der var mange, der sådan var meget aktive i at placere sig selv i forhold til ledelsen. Og jeg synes jo, det er fint, at der er nogen, der leder, og nogen, der og så videre, så vi ikke alle sammen skal have ansvar for alle ting. Men der var nogen, som meget bevidst søgte en form for accept i de øverste lag i den her organisation. Og så kunne jeg så se, at der var faktisk rigtig mange samarbejdsproblemer. Fordi at dem, som så meget, meget bevidst havde søgt accept i de øverste lag, skabte faktisk meget, meget tit samarbejdsproblemer. Fordi de vidste, at de var fredet i forhold til ledelsen. Fordi ledelsen gad ikke at beskæftige sig med det her, og specielt ikke med dem, som havde et meget tæt forhold til ledelsen. Så det med at håndtere en flokmentalitet i hverdagen, er jo noget, som jeg synes har krævet for mig stor træning i hvert fald, men jeg er blevet bedre til det, og det er da i hvert fald en stor lettelse i mit liv. Så ja, mange tak.